Er det så en ny måde, vi bliver sociale på, altså børn og unge bliver sociale på, og hvad betyder det for mobningen og mobningens karakter, at der er det her lag indover? Jamen det betyder jo, at nogle af karakter, altså nogle af trækkene ved det ændrer sig. Så altså jeg plejer at sige, det er det samme, og det er noget andet. Det er begge dele. Der er nogle træk, som er de samme, som hvis mobningen foregik face to face i skolegården. Og det er samtidig noget helt andet, fordi at medierne, eller altså de teknologier, de bruger, og jeg synes, du har fuldstændig ret i, det gør en forskel, om det er Snapchat, eller det er Facebook, eller om det var Arto i gamle dage. Så det bliver vi nødt til at have et differentieret blik for. Så medierne stiller nogle bestemte muligheder til rådighed, men trækkene, som handler om, at der er nogen, der ekskluderes, og der er nogen, der inkluderes, det er det samme. Det er det samme. Ja. Ja. Hvordan skal vi håndtere det, de her mere subtile former for mobning eller udelukkelse? Jamen, det er helt rigtigt, at det, som jeg har peget på i de sidste ting, jeg har skrevet, det handler om, at uvished ser ud til at være det træk, der virkelig går igennem det materiale, jeg sidder med. Altså uvished, som handler om, jeg brugte eksemplet før, hvor mange er enige om, at jeg er ved at hade på den her hadegruppe på Facebook. Det handler om uvished om, hvis nogen andre modtager de her beskeder. Det kan godt være, det ikke er mig, der modtager dem, men jeg er en del af det her fællesskab. Hvornår rammer den så mig? Det handler om uvished om, hvis jeg gerne vil være med i det her fællesskab, hvad skal jeg så gøre for at komme herover? Der er simpelthen så mange baner af uvished, som ligesom arbejder i sådan nogle flows eller rytmer igennem de her fællesskaber. Og der tænker jeg, at det er enormt vigtigt, at vi går på den anden side af offerudpegning. Altså, man kan sige, at meget traditionel mobbeforståelse handler om, at der er et offer, som er særlig sårbart, og der er en udøver, som er særlig aggressiv. Og hvis man kigger på, hvad for nogle antimobbehandleplaner, der ligger ude på skolerne, og jeg kan sagtens genkende din beskrivelse af, at det er skraldepladsen, altså det er der, og det er jer, der ender med den. Men rigtig mange af de antimobbehandleplaner, som skolerne battle hårdt og fik lavet en lov om, at alle skoler skulle have sådan en, og det, der er synligt, hvis man kigger på dem, det er, at de opererer med en forståelse af, at der er en, der er ond, og der er en, det er synd for. Og hvis vi er meget avanceret, så kigger vi også på, om der er nogle passive bystanders. Altså nogen, som holder med den ene eller den anden, eller bare kigger på. Og den bliver vi simpelthen nødt til at lægge væk, og så bliver vi nødt til at kigge på, hvad for nogle kulturer er det, vi skaber, og hvad er det, hvordan spreder det her sig på andre slags måder, end en, det er synd for, og en, det er en, der er ond. Og med det siger jeg ikke, at vi ikke skal være optaget af, hvad for en smerte, der bliver skabt, når der bliver mobbet. Jeg synes ikke, at det handler om, at vi ikke skal tage os af de børn og unge, som er en del af det, men det handler om, at på en eller anden måde, så er det en forældet detektor, som vi går ombord i det med, når vi leder efter, hvordan skal vi forstå, hvordan skal vi hjælpe, hvordan skal vi assistere her. Så hvis man nu for eksempel kiggede efter, hvor er det, vi som voksne kan få øje, ansvarlige voksne i alle de forskellige arenaer, I har tegnet op, kan få øje på, at her er der fortættede stemninger af uvished, af irritation, af udstødelse, af vrede, af bekymring. Og hvis vi turde gå efter, ikke kun det spektakulære, men alle de andre steder, hvor man godt kan se, der nu foregår der noget her, fordi det forskyder sig. Det foregår på Facebook, men hvis vi kun tænker i, skal de voksne også være på Facebook, men de voksne, vi er jo sammen med dem i en hel masse andre sammenhæng, må vi faktisk have mulighed for at gå efter fornemmelsen af, hvor den uvished, den sidder. Det er også den her sociale eksklusionsangst, som jeg talte om i starten, som ligesom kan sprede sig i en klasse. Og du står jo også, som du siger, Christian, med det i praksis. Hvad tænker du så? Er det sådan viden omkring sociale medier og nye teknologier, som vi skal sætte ind over for at løfte det hos børn og unge? Eller er det i virkeligheden den gode gammeldags mobbekultur og det at være et godt fællesskab, som er det, vi skal adressere? Det er vel først og fremmest den første, du lykker lidt ordene i munden på mig. Men selvfølgelig skal vi have viden, og vi skal have en forståelse for, hvordan de kommunikerer på de forskellige platforme. Og det, jeg tror, vi skal, det er, at vi skal melde os ind i kampen. Vi må ikke bare være nogen, der kan læne sig bag og sådan være tilskuer til, hvordan de kommunikerer. For vi får ikke rigtig se, hvordan de kommunikerer. Jeg vil gerne have, at vi udvikler sammen en kultur, hvor vi også er deltagere i deres fællesskaber. Ikke fordi jeg siger, at vi skal være venner med på Facebook og alle mulige andre steder, men vi bliver nødt til at have en forståelse for, netop som du siger, det subtile, det formsprog, som vi ikke rigtig kan forstå. Det bliver vi nødt til at få en forståelse for, før vi kan et eller andet sted handle i det her
Men, også... men omvendt er der jo flere af jer, der siger, jamen, at altså, det offline og online, det hænger sammen, og det er det samme. Er det så i virkeligheden mobbekulturen, som er problemet? Altså, det er ikke så meget medierne. Medierne er måske noget, der forstørrer nogle ting, men problemet ligger et andet sted. Mads? Jeg synes, det er ret interessant, at vi taler hele tiden om den her nye måde at være sammen på. Men for unge i dag er det en helt naturlig måde. Det er nok nærmere for vores generation, at det er en ny måde. Fordi når jeg taler med min 11-årige søn, så kan han nogle gange ikke se fidusen i at skulle gå over til en af sine venner, for de sidder stadigvæk og spiller Minecraft på to forskellige computer. Altså om han er der, og han har ham i headsettet, det synes han kan være lige så hyggeligt. Så er der selvfølgelig nogle ekstra ting, som kommer ud over det. Men for dem er det en meget naturlig måde, så det er mere os, der bliver nødt til at forstå den måde, unge mennesker i dag agerer på socialt, for det er en social ting, de gør. Altså gaming i starten, det var asocialt, ikke? Og det var noget med, at man sad og spiste pizza og drak cola nede i en kælder og var helt alene. Ja, men altså det var noget med, at de mennesker, der gamede, de kendte jo flere mennesker, end jeg nogensinde havde gjort i min ungdom, fordi alle var jo til deres rådighed, og det var ligegyldigt, om de var i Iran eller i Sydamerika eller på Island. Altså, fordi alt var jo bare tilgængeligt. Og det gør også, det en anden ting. Men hvordan skal voksne så gå ind i den kultur, sådan så de ikke ligesom, hvad skal man sige, overtræder nogle grænser, og i virkeligheden lukker ned for nogle ting, det er bare et sted? Som Christian siger, altså det vigtigste er jo, at vi kan forstå. Altså, vi skal jo forstå det. Og et eksempel, jeg bruger, et råd, jeg bruger også til mine egne venner, det er at sige til dem, prøv at høre her, bed jeres børn om, hvis det er et spil, de spiller, for eksempel Minecraft, jamen få jeres børn til at lære jer at spille Minecraft. Ikke fordi nu skal I sidde og spille Minecraft, men bare tage den der halve, eller måske hele time. For det første, så bliver rollerne byttet om. For det er en gang skyld, at det er barnet, der lærer det voksne noget. Det er jo altid, nej, sådan er du ikke gør, du skal sidde pænt og sådan her og sådan noget. Nu er den rolle byttet om. Det er rigtig godt, det er sundt for barnet, det er sundt for barnets velvære. Så det er den ene ting. Brug den tid, det gør, fordi det viser også noget interesse. Så interager med det, og tal med det åbent om, hvad det er, der foregår derinde. Jamen altså, tal om, hvis vi taler om Minecraft, jamen tal om det, som om det er Lego-klodser. Jamen, har I bygget noget fedt, og hvad sker der? Ja, Thomas han rev det hele ned, og jeg er bare en idiot, og sådan noget. Altså, så tal om det på den måde, og gør det til en naturlig ting at tale om, og ikke noget, man ligesom er, nej, det kan jeg ikke, det er... Det synes jeg lyder rigtig godt. Det, jeg møder rigtig mange lærere sige, når jeg er ude og undervise lærerne, det er, skal vi så også have det oven i vores arbejdsbyrde? Er det så også noget, vi skal i forbindelse med vores arbejde? Nej, vi vil gerne kunne skille privatliv og arbejdsliv. Jeg skal på ingen måde sætte mig ind i Facebook, for jeg har ikke lyst til at være sammen med børnene på Facebook. Det er i hvert fald den automatreaktion, jeg hører oftest. Jeg tror, at hvis det lykkes at lave en rigtig god mobbepolitik, ført an af Bertel Haarders ønsker, så tror jeg også, det kan lade sig gøre på det digitale, fordi det er meget vigtigt, det Jette siger omkring det uvisse. Hvis vi er i stand til at definere, hvor er det, de uvisse områder dukker op, så behøver vi ikke nødvendigvis at blande os i børnenes forhold, men vi skal have øje for det. Og hvis vi har været i stand til at lægge en politik for, hvordan den fysiske mobning finder sted, så kan vi også på et andet område. Vi behøver bare at parallelisere med vores egen verden. Vi ved sgu godt, når det er ubehageligt ude på nettet selv. Så jeg vil da bare appellere til, at dem, som har med børn og unge at gøre, at sætte sig i den mentale sted. Det behøver ikke altid at være, at jeg skal kunne alle deres platform, fordi så kunne jeg ikke lave andet. Altså jeg tænker også, at det, der er noget af det vigtigste, det er jo, at vi ligesom tager den nordiske børneopdragelsestradition, som vi egentlig har. Vi taler med vores børn. Nu er der nogen, der er begyndt at coache deres børn, men vi taler med vores børn i forhold til, hvis de har nogle problemer. Så sætter vi os ned og taler med dem. Hvad er det, der sker? Giver dem nogle redskaber? Hvor at i andre dele af verden har man en større overvågningskultur omkring børn. Man har en større, de små voksne, de skal bare tie stille og sidde stille, indtil de bliver spurgt. Men i de nordiske lande i Danmark har vi den der. Så det er vel også noget med at tage det med ind i det digitale rum og sige, altså, og der er det nok en overvindelse stadigvæk for nogle forældre i dag, fordi vi har ikke taget den tur selv. Altså kan man sige, ligesom vores mor tog snakken med os om, hvornår gør vi hvad, og hvad i den fysiske verden.
det er jo også den snak, man skal tage hen ad vejen. Hvornår tager man snakken om Facebook? Hvornår tager man snakken om Snapchat? Hvornår? Og der tror jeg, der er mange voksne, som ikke selv har taget turen overhovedet ikke. De aner ikke, hvad det er, der sker. Så det der med at tale med børn, og i stedet for at tænke, nu skal vi være bange og overvåge og komme bagefter. Og der tænker jeg en anden krølle på det, det er jo, det er noget af det, som jeg tænker, og som vi tænker, det er, bliver taberne dobbelttabere i det her digitale spil? Altså det vil sige, dem som ikke har nogen forældre, som de taler med. Hvordan skal de nogensinde lære både at være sociale i den fysiske verden, men også i den digitale verden? Altså kan man sige, så flytter næsten bare dobbelt med, så de ikke, og det er også det, du siger, der er nogen, der har store kompetencer, nogen, der har små kompetencer. Så der har vi også en udfordring. Vi kan ikke bare forlige os på, at det er noget, forældrene tager sig af, eller de skal gøre det, eller hen i skolen. Altså det er jo noget, der skal hele vejen rundt om barnet for at lære at blive et godt dannet menneske og blive social. Det kræver ret meget kærlighed og omsorg mange steder fra. Jelle, der kunne jeg godt tænke mig lige at spørge dig. Kan man tale om sådan en ny digital kløft, altså som handler om kompetencer til at navigere i det her medielandskab, eller hvis du med din forskning ser frem i tiden? Det er altid svært, men... Fremtidsforsker er jeg ikke. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at det ændrer sig hele tiden. Altså, der er nogen, der taler om app-generationen, ikke? Eller tablet-generationen, som er de der helt... Og det har vi meget lidt forskning i i Danmark. Altså, de 1-3-årige, som kan den der bevægelse, ikke? Som ikke er det, de 10-12-årige vokset op med. Altså, så på den måde bevæger billedet sig hele tiden. Jeg tænker også inden for den samme generation, altså at der er nogen, der bliver en ny form for sociale tabere, eller som får det sværere ved at navigere i den her kultur. Jamen, der er ikke nogen tvivl om, at altså, social selektion sker også der, ikke? Eller social mobilitet forhindres og bevæges også af adgang til og ikke adgang til sociale medier og adgang til rådgivningen omkring det. Men jeg tænker, at der er et eller andet med det der med kompetente børn i forhold til det her, som jeg er en lille smule på vagt over for. Fordi det er rigtigt, at børn er kompetente, og de kan lave den der bevægelse. Men der er også noget kompetence, som voksne har ud i... sociale fællesskaber og digital dannelse og sådan noget, som jeg synes, vi skal passe på ikke at lægge fra os i sådan en, børnene er kompetente. Altså, der er noget, de er kompetente til, men den her finger og den bevægelse gør ikke hele arbejdet. Mm. Og der er noget af det, som voksne i de der forskellige arenaer selvfølgelig bliver nødt til at tage på sig. Og når vi snakker om mobning, så der er i mine øjne ingen tvivl om, at ansvaret for, at der ikke skal finde mobning sted i skoler, den ligger hos de voksne. Mm. Sidder I og har brug for de her klare definitioner? Er det noget, der gerne kunne blive udviklet? Ja, altså jo, ja og nej, vil jeg sige, fordi det er jo hele tiden i udvikling. Altså, og det er jo svært, som, altså, der hvor jeg kommer fra, som medier, at påtage sig et ansvar, kan man sige, for hvad det er, der sker. Vi faciliterer jo rigtig meget og bruger der, hvor børn er, men det ændrer sig jo også hele tiden, og vi bliver nødt til at følge med dem. Så det er sådan, optimalt kunne det være fantastisk at have det. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre. Men på en måde stræber definitioner hele tiden bagud. Ja. Ikke? Mm-hmm. Og det er et felt, som forandrer sig enormt hurtigt, så jeg tænker, definitioner er jeg ikke sikker på. Jeg tror, vi tager lige et spørgsmål her. Når jeg tænker på, sådan som jeg ser online mobbning, det har fået en ekstra dimension af en form for anerkendelse fra den person, der mobber, at når man nu rækker ud og kører ned på en, så er det ikke kun for at køre på den, men det er også for at få anerkendelse af dem omkring. Ligesom i skolegården, så har du nogen, der står bagved og råber osv. Men her, der er det taget ud af skolegården og gået på hele verden, så der er gået sport i det at mobbe, at være den, der får flest likes eller followers på jagt en given person. Og det der, hvor jeg ser, der er en helt skævvridning i forhold til den fysiske mobning, og så online-mobning, at der er gået sport i det. Altså, at man gør det for at få anerkendelse frem for bare, at man ikke kan lide udkommende. Mm. Christian? Der har altid været sport i det, tror jeg. Ja. Men når det så er sagt, så kan den her sportsgren, altså den her sportsudøvelse, blive meget, meget større på de sociale medier. Og det kan gøre mere ondt også, at nogen faktisk, som ikke kender en, kan tage stilling til ens, hvem man er som person. Så det er meget skægt. Men lige forhold til det her, du siger med det
Men vi ikke må tage stilling til det, du siger, med at vi ikke skal sådan have stilling til det subtile, det formsprog, der lige nøjagtigt passer til det der, det sociale medie. Der synes jeg, det skal vi i allerhøjst grad, fordi vi må ikke bare tage stilling til det spektakulære. Vi må ikke bare tage stilling til, når det endelig er brudt ud i fuld flor, og vi kan tydeligt se, okay, der er nogle good guys, nogle bad guys, fordi vi kan ikke hitrede i, hvordan vi kommer til det spektakulære. Og det handler om at få det forfinet formsprog, og så se, okay, der er sket noget tidligt i processen, som vi kan tage stilling til. Noget, vi kan handle på, før at det går ud i noget, vi ikke kan tage stilling til. Må jeg ikke lige med samtidig? Jeg tror, jeg er blevet misforstået her. Jeg mener helt klart, at det, du skal ind og aflæse, det er de mønstre, der tegner sig, for at du kan identificere, at der sker en mobning. Altså en af de lærere, jeg havde forleden dag, sagde, jamen det er fint nok, du viser mig, hvordan jeg skal beskytte mig selv, men jeg vil faktisk gerne have sådan en vejledning i, når jeg kan se, når de mobber. Og det var ikke kun ham selv, han gerne ville kunne se, når han blev mobbet, men også, hvordan er det lige, de gør? Ja, det er også det eneste, det er det eksemplariske i det. Det ligger det der med, at det er den måde, man ligesom gør det, og den kan man lægge, den skablon kan man lægge over de andre. Det er der, hvor jeg sådan ligesom siger, der er noget forfinet sprog. Jeg mener bare, at lærer for eksempel har en fantastisk fornemmelse for elever. Og den fornemmelse, de har for elever, det spil, der foregår i klassen, der skal de bare også rette antennerne over for, hvordan er det, det sker på de sociale medier. Det er i hvert fald svært nu. Dengang jeg gik i folkeskole, der kastede man sædler og alle mulige andre ting. Der foregik alle de der ting, som rent fysisk kunne man tage stilling til. Nu foregår der bare en eller anden stillhed nogle gange, hvor man bare sidder og kigger tilbage. Det er ikke rigtig noget, der har påvirket det. Det er ikke min undervisning, der gør, at der er en eller anden lyset relevant i rummet, så jeg i hvert fald ikke kan se. Og det er det der, hvor der... Nej, men du kan godt se, når et barn har det dårligt. Ja, men det er også... Jeg mener. Ja, det er den antenne, jeg mener, der skal ud. Naturligvis. Jamen, jeg vil virkelig bare først og fremmest sige, at jeg synes, det var en pisse god idé, at Mads havde det der med at sætte sig med sit barn eller barn lære en, hvad man spiller, fordi at... Det er det, jeg stod på nærmest dagligt. En eller anden forælder, der spørger mig, er det okay, mit barn spiller Grand Theft Auto? Jamen, hvad ved jeg? Sæt dig ned og spil, så kan du prøve det og se, hvad der er, der sker. Men stjæler man biler? Ja, det gør man. Slår man folk ned? Ja, det gør man. Men så er det jo op til forældrene at vurdere det. Men jeg synes også, at det er vigtigt, at om man så er lærer eller forældre eller driver et site, så skal man simpelthen tage ansvar og finde ud af, hvad det er, de børn og unge og de voksne laver. Og så nytter det ikke noget, at man ligesom deler det op. Det her, det er jo smeltet sammen. Det har vi også fået slået fast nogle gange nu. Som lærer vil jeg mene, så er det jo også så er det vigtigere at finde ud af, hvad er Minecraft for et spil, fordi i pauserne i frikvartererne sidder de jo og chatter på Facebook og alt muligt andet nu. Så jeg synes, at det er meget, meget vigtigt, uanset hvilken rolle man har, at så involvere sig i det og forstå, hvad der er, der sker. For det nemmeste i verden, det er bare at sætte sig tilbage og så håbe på, at det går godt. Og det synes jeg, der er for mange, der gør. Altså, hvor de skyder på hinanden på en mere lige plan. Man kan sige, det handler om digital hygiejne, digital dannelse og mobning er måske et omdrejningspunkt, og så ligger der en masse andre former for konflikter og socialitet rundt om det, som er lige så vigtigt. Der var to. Det var lige en hurtig kommentar igen. Ikke? Jeg vil gerne opfordre dig til at gøre ligesom vores børn. Ikke? Vores børn. Igen, jeg har en på 10 og en på snart 12. Når der er noget, de ikke kan finde ud af, det finder de på YouTube. Ja. Og det er bare rigtig godt. Altså, min søn, han er storforbruger af noget, der hedder Vsauce. Og det er et program, og han kan altså lige pludselig sidde og fortælle mig om, hvor langt Jupiter er fra jorden, og hvor langt Andromeda vil være, og hvor langt vi skal rejse og sådan noget. Og det har han suget op igennem den vej. Og det kan godt være, at vi bliver nødt til at sige, prøv at høre her, vi bliver også nødt til at flytte os. Altså, når jeg siger vi, så er det vores generation og lærer og sådan noget. Vi bliver altså også nødt til at flytte os ind i det 21. århundrede. Men der er nogen, der er nødt til at tage det ansvar, tænker jeg, fordi YouTube er jo fint for dem, der faktisk, altså for dem, der søger derhen. Men der er rigtig mange, der aldrig nogen, som kommer på YouTube. Jo, men jeg, det, mit indspark til det her, det er, faktisk mener jeg, at det er en del af lærerens pligt at vide sådan noget. Fordi det er så en naturlig del af vores børn. Og nu går min søn på en skole, hvor de har en iPad fra 3. klasse. Og de laver rigtig mange ting, og det er jo fantastisk at se nogle af de stop motion billeder, hvor de får lavet, altså stop motion film, hvor de har en plante, der vokser, og altså, de muligheder derinde er jo fantastiske. Men man bliver også nødt til at kigge på den sorte side af det. Er det løsningen, Christian? Skal det indskrives i læreruddannelsen? Nej, det skal det. Det kan jeg sige lige så. Men det handler om, at læreren skal være bedre til at lave den der cost-benefit-analyse af, okay, hvor er merværdien i inddragelsen af det nye medie? Altså, spillet, som kan et eller andet, som kan give nogle kompetencer, som vi ikke rigtig kan se, før vi har afprøvet det og set det i en kontekst. Og der vil jeg godt sige, at læreren nogle gange tyr til det, vi kender, det vi har gode resultater med, der hvor vi har udviklet en best practice gennem mange år,
Og der skal man lige ryste posen lidt mere, end vi har gjort indtil videre. Ja, det kan godt være, det er lidt provokerende, men jeg kan sige, hvor mange her er vokset op i en tid, hvor vi fik Syvkabal og Tetris på computerne. Altså, hvor vi pludselig fik at vide, det må I sgu ikke spille i arbejdstiden. Og hvor der blev lavet regelsæt og så videre for, hvad man måtte i forhold til, mens man var på arbejde. Hvad ville der ske, hvis vi bare lod tiden gå, og vi greb ikke ind, men vi troede på, at vi kunne være hinandens politi, at vi kunne selv finde ud af det, at vi simpelthen regner med, at det kan både kompetente børn og kompetente voksne nok finde ud af undervejs. Vi er i midt i en skabelsesproces, og vi kan ikke lide, at vi ikke har kontrol, men måske skulle vi prøve at slippe kontrollen, og så bare regne med, det finder vi nok ud af. Jeg vil godt lige sige, at rent juridisk er der faktisk nogle ret udmærkede regler for det. Der er i forhold til, om du overtræder injurie og så videre. Der er forskellige regelsæt, man kan følge. Det, jeg snakker om, det er at snakke om nogle, eller få i talesat, som det hedder på nudansk, alle de her måder, hvor chikanen kan finde sted, så vi kan få snakket om det derude og få det frem i lyset. Det er sådan set derfor, jeg leder efter, at vi skal have talt om, hvad er digital chikane, for det tror jeg er med til det. Men der er nogle helt klare regler for, om det er tyveri, ran eller røveri. Ja. Sidste spørgsmål lige for nu, og så skal vi lige have det hurtigt. Det var egentlig lidt en kommentar til Abelone og din meget provokerende med, at vi skal nok finde ud af det alle sammen, hvis vi ikke laver noget. Men det er jeg bare ikke helt sikker på, altså. Og den kobler sig lidt til Jakobs forklaring om, at vi rejser os op for gamle damer i bussen. Men der er jo altså sjovt nok skilte i bussen, der står, at den her plads er til gamle damer. Der er også skilte på rulletrapperne i metroen, om man holder til højre, til trods for, at vi har haft rulletrapper i mange år. Og folk retter sig rimelig hurtigt efter det. Altså de her sådan offentlige stiller lige til venstre for døren, så folk kan komme hurtigere ud, og du kan komme hurtigere ind, og du kan komme hurtigere i metroen. Så jeg synes godt, at man kan arbejde med nogle former for guide. Altså det gør vi ude i det offentlige rum, og det bør vi også bare være meget bedre til i det digitale rum. Altså at lave nogle regelsæt for, hvordan vi agerer, og dem følger folk sjovt nok ude i det offentlige rum, så gør de måske også i det digitale. Der er nu godt nok kun, der gerne vil kommentere lige nøjagtigt på det. Der er helt den ene, der gerne. Så lad os lige afslutte det. Og Mads, du havde også noget på hjertet. Okay, Marie-Louise? Men det, altså, jeg kan kun give dig ret. Jeg tror, at de der positive, kan man sige, retningsgivere, her må du det, her taler vi om det. Altså, det er også noget, vi bruger rigtig meget, når vi har noget, hvor at der er nogle børn, der skal tale med hinanden. Enten direkte eller via et eller andet. Altså, det der med at sætte scenen ret klart. Her taler vi om det. Sprogbrugen er, du ved, men hele tiden positivt. Altså det er ikke noget med, du må ikke bande, og du bliver smidt ud og sådan noget. Det er sådan noget hele tiden, du ved, at gøre det. Og så får vi en fantastisk dialog børnene imellem og også med børnene. Så er der meget få, der træder ved siden af. Hvis vi bare laver den der, kom indenfor, og så vil du snakke med andre børn. Altså, så går det lige så galt som hos de voksne. Altså fordi det er det der med, kom indenfor og give hinanden en på siden af hovedet, ikke? Bare lige hurtigt. Jeg tror bare en helt stor forskel på det her, det er jo, at ude i den virkelige verden, der får man noget credit, fordi man stiller sig ind til side. Man får noget credit, når man rejser sig op i bussen, så kan jeg lige pludselig have, og så. På computeren, der får man ikke den samme credit, og hvis man hedder gul fisk eller et eller andet, så tror jeg, det er lidt sværere i hvert fald, end bare at skrive, du burde opføre dig godt her, eller du burde rejse dig, eller hvad det nu. Altså, der er en anden problematik i hvert fald. Jamen, jeg tror, man kan konstatere, at der er altså et ledigt felt for rådgivning om, hvordan forældre, lærere håndterer det her. Hvis man går i gang med at spille med sine børn, så hører man nye sætninger som hjemme hos mig, som nøj mor, se, vi nakkede dem. Altså, så der, simpelthen, altså der, vi bliver også selv til som nogle andre af at bevæge os ind i det her på nogle andre slags måder. Og jeg tænker, den uvished, jeg prøver at pege på i cyberbullying, tænker, den gælder også for alt det, vi sidder og snakker om her. Der er enormt meget uvished. Skal der definitioner til? Hvad for nogle definitioner? På hvilke områder? Det, jeg svarede på før, var nogle andre områder, end det, du efterlyste. Hvad, skal det ind i skole? Altså, skulle vi sige, ja, nu må I altså, i gang med skolereformen, kan I så tage det her med os? Der sidder alligevel en udvalg, som arbejder med trivsel og klasseledelse, og så kunne de til at gøre det også. Altså,
Så jeg tænker, der, hvis man nu tænkte, at der, det her felt genererer uvished på alle de her niveauer, så kunne den uvished, så kunne det være en detektor for, hvor er det, vi skal sætte ind? Hvor er det, vi skal stille de svære spørgsmål? For uvisheden har det med at samle sig der, hvor det gør rigtig ondt, eller der, hvor der er virkelig noget, vi ikke ved. Og for eksempel for børnerådets vedkommende, eller medierådet for børn og unge, hvor er det, der er behov for yderligere oplysning? Hvor er det, hvor samler det sig? Og det samler sig helt klart omkring GTA, og hvem må spille hvad, og forældres, hvad skal vi, hvad skal vi med spil, og hvad skal vi i forhold til sociale medier? Altså, der, man kunne godt bruge den uvished som en detektor på, hvor skal vi stille spørgsmålene, og ikke kun bruge dem som en frustration, som genererer yderligere definitionsbehov. Mm. Interessant. Ja, Mads? Jeg vil bare lige kommentere på det med sproget. Jeg mener absolut, at den må ligge hos forældrene. Fordi altså, hjemme hos os, der må man ikke bruge sådan noget sprog. Og så er det da meget... Det må man godt, men det er jo ikke det samme. Altså, og det er interessant at se, at Sebastian så installerer sådan, det er en plugin, det er sådan en ting, man kan gøre på en server. Men han har installeret en plugin på sin Minecraft-server, så hvis man bruger nogle dårlige ord, der er en meget lang liste, så ryger man bare ud. Og det er ikke noget, jeg har gjort. Det er noget, han har gjort selv. Så jeg tror også, at man kan godt komme, selvom det er lidt provokerende, kan man altså godt komme et stykke vejen med lige at lade det være og se, hvor tingene falder, fordi nogle gange falder de rigtigt. Så arbejder jeg ikke gjort med at lave anbefalinger til de forskellige arenaer, hvor børn og unge enten selv kunne have brug for at vide det, eller måske kunne have brug for noget hjælp. Det kommer an på detaljeringsgraden. Ja. Altså, hvor langt ned kan vi tåle at detaljere sådan nogle retningslinjer og guides, før de bliver uddateret, før at blikket er tørt, ikke? Jo. Jo. Ja, det er rigtigt. Ja, i hvert fald i forhold til min verden. Jeg ser nogle gange klasselokaler, hvor der er plasteret til med... regler, og sådan gør vi i den her klasse. Ja. Det har jeg sådan lidt ambivalent med, fordi det er meget godt at sige, okay, vi kan pege på en regel, sådan skal du ikke opføre det. Men jeg synes også, det bliver sådan, så bliver det kun statisk, det her rum. Når vi så er i det andet rum, så er der nogle andre regler, hvor jeg hellere vil have, at vi nogle gange sætter dem i positioner, hvor vi i tale sætter sproget, og hvor også, jeg har haft et rapforløb, hvor vi gav dem lov til at være lidt grimme i sproget, for derefter tage den op og sige, okay, lige nøjagtigt, der går der over en grænse, osv. osv. Så der er vi aktive deltagere i at give dem sådan nogle erkendelser om, at sprog har en virkning på folk omkring. Så derfor, og det er der, når man er på de sociale medier, så ved man faktisk ikke det her, før at man måske, før det bliver spektakulært, før det bliver stort. Fordi man ved ikke rigtigt, hvordan det tolkes af modtageren, ikke? Altså, jeg kan heller ikke lade være med at hænge lidt fast stadigvæk i input fra salen med børnerådet, der siger, at der var også flere andre, der sagde det. Det der med, hvordan skal vi dog nå det? Altså, at den synes jeg også kunne være fint at få knækket på en eller anden måde. At jeg forstår faktisk godt, både som forældre og som skolelærer og som alle mulige andre, at altså lidt, så får man lige krammet på, eller har stikket tåen inden for et spil, men det er jo bare et eneste i havet. Mm. Jamen, det er lidt i forlængelse det, men også det andet, altså det her med, at man har brug for regelsæt. Altså, jeg tror, at vi har brug for mere dialog, og jeg tror, vi har brug for mere viden. Og det er jo ikke så simpelt som, at vi sætter to piktogrammer op, når vi skal på toilettet. Her går pigerne ind, og her går drengene ind. Altså, det er jo noget, der gennemsyrer hele vores liv fra det sociale. Nu taler vi om mobning, men det er jo alt, hvordan er vi som mennesker, og hvor vi skal ligesom kunne håndtere det der med at være fysiske og digitale, kan man sige, som samme person. Så jeg tænker, altså, jeg tror ikke, at vi kan nedskrive et regelsæt eller noget, der gælder hele vejen rundt, men det er det der med, jamen, hvad er vigtigst, altså, kan man sige, hvor jeg tænker, hvordan skal vi nå det? Jamen, hvordan kan vi tillade os ikke at nå det, tænker jeg, hvis det er det, der er det vigtigste. Altså, kan man sige, hvis det vigtigste i en skoleklasse er, hvordan rækker man hånden op, så er det det, vi taler om. Hvis det er, hvordan taler vi på Facebook, så er det det. Altså på en eller anden måde bliver vi nødt til at acceptere, at det her, det er et grundvilkår. Det er ikke noget, vi kan sige, det tager vi i aften, eller det tager vi som tema uge i næste uge. Det er noget, som er her altid for os alle sammen, og det er her endnu mere for børn. Altså fordi de har det hele vejen igennem i deres liv. Altså nu spurgte du, hvordan skal vi nå det? En af de ting, man skal lære i skolen, det er at kommunikere det, man har lært. Og det vil sige, igen, så mener jeg, at man skal lade ungerne guide lærerne, fordi at de unge vil altid være fire skridt foran.
Så derfor brug det som en taleplatform. Brug det som en platform at se, jamen okay, hvordan er det, I kommunikerer der? Eller hvad er det, I gør på det medie? Eller hvad kan vi bruge det til i undervisningen? For det tvinger også vores børn til at tænke, eller de unge til at tænke på de her medier på en anden måde. Og jeg synes, det er okay at være lærer og sige, ved I hvad, jeg ved ikke, hvad vi kan med det her, men det gør I. Så hvad foreslår I, at vi bruger det til i vores undervisning? Hvordan foreslår I, hvordan vi kommunikerer på det her medie? Det er der jo ikke noget galt i. Faktisk er jo, det er måske også en af de ting, vi skal lære vores unge, det er okay at sige, hey, det ved jeg ikke, eller det kan jeg ikke finde ud af. I stedet for, at vi altid forventer, at I skal jo komme med et svar og sådan noget. Så jeg tror på, at det er noget, man skal inddrage i undervisningen på den måde, og det vil sige, at lærerne kan blive oplært i de her medier, som er konstant skiftende. Fordi i det ene øjeblik, så er det Twitter, så er det Snapchat, så er det Whisper, så er det Jelly, og der kommer noget andet, og noget tredje og noget fjerde ned i, som vi ikke er kommet endnu. Dem kan vi ikke lave regler for, og vi kan ikke undervise i det, for vi ved ikke, hvad det er. Men det kan de unge, når de kommer, fordi de er på dem med det samme. Ja. Jamen, vi er ved vejs ende nu, så jeg vil bare lige kort opsummere efter den her virkelig, virkelig spændende debat, at vi skal tale med vores børn, vi skal spille med vores børn. Der ligger både en udfordring i skolesektoren i en eller anden grad, hvor at lærerne også skal finde med i, hvad der sker. Det er ikke nødvendigvis noget, der skal ind i uddannelsen, men det er en del af den kultur, som I er i. Men der er også i høj grad en udfordring faktisk i hele den, på de kommercielle platforme, hvor der er en eller anden omsætningsværdi i al den her dårlige dialog, kan man sige, eller negativ dialog. Så der er også en stor udfordring der, hvordan kan man egentlig være et forbillede og skabe et forbillede der. Og så er spørgsmålet, om vi overhovedet skal arbejde med sådan nogle retningslinjer, fordi at blækket er dårligt nok tørt, før at de nye medier er opstået. Så måske er det den her uvished, vi skal bruge som detektor, i stedet for at gå ind i de forskellige sammenhænge og blive klogere på, hvad det er, der sker, og hvad det er, der er brug for i forhold til børn, unge og sociale medier, fordi der er brug for mere viden. Det viser den her debat helt klart. Så jeg vil sige tusind tak. Jeg synes, vi skal give panelet en kæmpe hånd.